alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Dette bliver også sådan en slags bonusvideo, fordi jeg har en masse videoer planlagt til jer, som jeg skal have op og sådan noget. Men I kunne virkelig godt lide min sidste vlog, som var sådan en forberedelse til juleaften. Så jeg tænkte, at jeg ville vlogge igen i dag, hvor jeg skal ud og have byttet nogle gaver og sådan noget. Og Simon han er her også. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men jeg bruger min selfie-stang, som jeg købte i min sidste vlog. Den kan I forresten lige smule ind og se, hvis I ikke har set den. Klokken den er 10, og vi skal faktisk til afsted. Vi har lige været oppe at spise morgenmad, og min onkel har været her, eller han er her stadigvæk og sådan noget. Jeg skal lige have pakket de ting sammen, som jeg skal have byttet, og så skal vi afsted. Du er god til at bakse, det er fint. Nå, nu er vi på vej til Rosengårdscenteret, og vi skal vise os i IKEA, og så skal vi også ind til byen. Så det er rigtig mange ting, vi skal. Men jeg har fået et gavekort til Rosengårdscenteret, og Rosengårdscenteret, det er sådan et center, vi har her på Fyn. Så en lille lille... Det skal man da sige. Nej. Prøv at der er der nogen, der ikke ved det. Wow. For eksempel, der kan jo være nogen i Jylland eller sådan noget, der ikke ved, hvad Rosengårdscenteret er. Det er jo lidt ligesom Kolding Storcenter eller Fields eller sådan noget. Skal vi i IKEA først? Nej, vi skal kigge på den der hylde først. Det lyser godt nok irriterende. Skal vi gå ind og købe ind i Rema og så købe ud uden til en B med nogle varer? Nej, mor. Min mor har tilmeldt sig sådan noget, eller tilmeldt sig, det har du vel ikke engang. Har du tilmeldt dig? Sådan noget, hvor du handler ind for andre. Så får man deres indkøbsliste, og så køber man tingene ind, og så kører man ud med det til dem. Simon vil gerne være bloddonor, fordi han har det der minus 0 negativ blod. Resus 0 negativ. Resus 0 negativ, jeg ved ikke hvad det hedder. Men det synes jeg, at vi er meget meget godt. Jamen så sagde jeg, at han kunne tage med dig, fordi du ligesom... Jamen jeg siger, så jeg kan lige have en forældre. Okay. Jeg skal stadig lige have en af mine forældre til også. Ja, det skal du. Jeg har en tid derude, det er nok sidst i januar. Ej, så skal jeg med og vlogge det. Nu bliver du nødt til det. Fordi nu har jeg filmet. Jeg skal også spille dig. Har du tænkt det? Ja, jeg skal. Jamen mor, nu er det dig, der donerer blod. Når du bliver 66 år gammel, og du ikke kan mere, så skal jeg nok så over til. Så overtager du. Ja. Nej, Andreas han gør det for mig i stedet. Jeg kunne ikke finde ud af, om Andreas han havde været der. Så det har han. Nu er vi kommet ind i Rosengårdscenteret, og vi går lige rundt i Søsterne Grene lige nu. Og jeg skal finde sådan nogle hylder, jeg gerne vil have. Nå, de havde ikke de der hylder, jeg gerne vil have, så der må vi kigge efter inde i byen, når vi kommer derind. Så ja, nu prøver vi lige at finde min mor, fordi hun skulle lige over og bytte noget i Blågade. Nu er vi tilbage i bilen, og vi skal i IKEA nu. Wow, den der sol, den er irriterende. Simon han skal have nogle lamper til sit værelse. Så det skal vi lige i IKEA kigge efter, og så kører vi ind til byen bagefter. Nu er vi kommet ind i IKEA, og vi er lige ved at kigge på... Er det den her? Ja, det er 35. Vi er lige ved at kigge på lamper til Simon. Er det den? Den her, den er bare hvid, den ikke? Nå, men du skal da have den sort. Prøv at kigge på, hvad den hedder. Hemma. Hemma. Bordlampe. Her, Hemma. De ligger lige her. Så har vi fundet lamper, og nu skal vi ud, og så skal vi køre ind til byen nu. Hvad med pæren? Nå, ja, nej, mit glas. Min glas. Jeg har efterladt min glas herovre. Så. Nu er vi blevet sat af herinde i byen, og min mor hun skulle lige mødes med en og gå en tur med hende. Så vi er på vej op i byen, og vi skal lige gå et lille stykke. Ellers så er det her, jeg regner med, at jeg skal have byttet de fleste af gaverne, som jeg har med. Og så vil jeg også lige kigge efter de der hylder i Søsterne Grene, som jeg ellers ville have købt inde i Rosengårdscenteret. Men jeg mener, at jeg har set dem herinde i byen, så jeg prøver lige at kigge efter det her. Så må vi jo så slæbe på det, hvilket er lidt træls, men så må det være det sidste, vi så køber. Nu er vi kommet tilbage i bilen, og jeg har så ondt i mine fødder. Nu skal vi hjem, og klokken den er 2. Og så skal vi hjem og have noget frokost, fordi vi er virkelig, virkelig sultne. Og ja, så skal jeg have redigeret nogle videoer, filmet nogle videoer og alt muligt. Nu er vi kommet hjem, og jeg har fået en pakke, som jeg lige skal have åbnet. Og så skal jeg have pakket alle de ting ud, jeg lige har fået købt og sådan noget. Jeg skal lige til at filme en video, men inden jeg lige kan gøre det, så skal jeg have overført nogle videoer fra min computer over på min eksterne harddisk. Og så skal jeg overføre nogle videoer fra mit SD-kort over på min computer. Jeg har lige filmet, hvad jeg har fået julegave, ikke? Og jeg har lige opdaget, at jeg har glemt at vise noget. Det var heldigvis ikke sådan en stor ting, det var bare sådan en negleting. Men ja, jeg har i hvert fald lige filmet, og nu skal jeg til at have ryddet op, fordi der er virkelig, virkelig rodet herinde. Det er det, det står på nu, og så skal jeg have redigeret. Ja, jeg har 3 videoer at redigere. Det er fint nok, jeg skal bare i gang, og klokken den er 4, så jeg har sådan lige et par timer. Nu har jeg lagt en video ud, og Simon har simpelthen taget ansvaret for at lave mad i dag. Hvis I så min
min sidste vlog, så fik han sådan en bog her i adventsgave, så der laver han noget fra i dag. Det ser vildt lækkert ud, så jeg glæder mig virkelig meget til at spise. Jeg fryser egentlig sygt meget, og jeg skal tisse lige nu. Jeg tænker, vi skal se Rain imens. Simon og jeg, vi starter på en ny serie, der hedder Rain. Den er ret god, og det er sådan en blanding af Game of Thrones og Gossip Girl og Pretty Liars. Så hvis I mangler en god serie, så kan I prøve at se den. Den ligger på Netflix. Jeg ved ikke, om den ligger på Viaplay, men den ligger i hvert fald på Netflix. Du kan jo ikke snakke, Line. Hej alle sammen. Jeg er lige kommet hjem til Louise, og hun er lige i gang med at sætte panserglas på min mobil. Virker det? Ja, det sidder kraftedeme. Det er lige meget. Jeg kunne ikke have gjort det bedre selv. Thank you. Hvorfor ville de ikke sætte det på? Det forstår jeg altså ikke. Det er fordi, at sådan, når den er smadret i forvejen, så gider de ikke. Fordi så er de bange for, at de kommer til at smadre den. Og hvordan så er det skal de smadre den? Det er sådan en pres. Jeg er jo slet ikke engang presset. Så. Here you go, my friend. Yes! Så har jeg bare en god dag i dag. That's what friends are for. Og klokken den er 6:30. Nu er klokken 19:58. Vi skal lige tage se en... vi skal lige tage se en film, og hvad vi skal se? Vi skal se 50 Shades of Black. Ja, vi har lige set traileren, og det var sygt sjovt. Jeg tror, jeg vil afslutte videoen nu, fordi ellers så glemmer jeg det bare. Tusind tak, fordi I har set med. Det er jeg rigtig glad for. Alle mine sociale medier vil være linket ned i beskrivelsesboksen, og så håber jeg bare, at vi ses i næste video. Hej hej! Hvorfor har han numt? Nå, hej!